George Herbert Mead var en amerikansk filosof og socialpsykolog, kendt for sine teorier om, at man bliver påvirket mere af sine omgivelser og sit miljø end sin biologi. Det var med ens karakter. Det med ens karakter var baseret på individets biologi tilhører fortiden nu. Men i Meads tid var det måde, man gjorde det på. Dengang var en af de førende teorier, at man blev kategoriseret psykisk ud fra ens kropsbygning. Så Mead må være blevet skibet lidt til af sin kollega. For at underbygge hans teori, bruger han børns leg som eksempel. Her har vi en lille pige. Hendes sociale rolleovertagelse foregår blandt andet via leg, hvor hun for eksempel leger hendes egen mor. Derved bliver hendes person påvirket af pigens nære omgivelser, da hun for eksempel betragter hendes egen mor. Dette kaldes imitation. Dette kaldes også den bestemte anden. Når pigen så bliver stor, får hun mere erfaring med omverdenen og dermed forskellige roller i samfundet. Det kunne for eksempel være pædagog, læge, måske politimand osv. Og nu kommer hendes rolleovertagelse ikke kun fra de nære omgivelser, men fra omverdenen. Og det kalder man den generaliserende anden. Her får barnet andre synsvinkler på sig selv. Oh. Dette kaldes den generaliserende anden. En anden af mit teorier var, at man som menneske ser på sig selv på to måder. De to synsvinkler hedder I og me. I er den menneskelige del af sig selv, som gør en anderledes, hvor me er den sociale og formelle sammenhæng, man opfører sig i. Både me og I påvirker i alle situationer. I bogen bliver der fremhævet et eksempel om to politimænd, der begge er underlagt samme formelle sammenhæng, men uanset hvad, kommer de til at handle forskelligt, grundet de to forskellige eyes. Det er 30 sekunder.